Men det hedder jo er det. Jamen! Ja man! Ja! Fucking! Fuck you! Det er ikke sjovt. Skal mig her, du er du mig. Det er ikke på, at jeg skal springe. Det er dig, det er dig, der springer. Så er det. Du skal mig her, du er mig. Det er ikke på, at jeg skal springe. Det er dig, der sidder og spørger.